gør. Første halvleg er målløs, men bare 6 minutter inde i anden halvleg på Friedrich Ludwig Jahn Sportpark bringer Morten Duncan Rasmussen Brøndby foran, da bolden havner ved ham efter et hjørnespark. Han vender flot rundt og sparker bolden i nettet. 1-0 til Brøndby. Det resultat holder helt frem til kampens 75. 20. minut, hvor det her sker. Hjørnespark til Hertha Berlin, og Gojko Kacha sætter den ind bag Stefan Andersen i Brøndby-målet og udligner til 1-1. Bare 5 minutter senere, endnu et hjørnespark til Hertha og endnu et tysk mål. Denne gang er det Herthas Dardai, der er klar. Han scorer til 2-1. Med 4 minutter tilbage på uret er Kacha på pletten igen. Han scorer til 3-1, og dermed er Hertha Berlin videre med en samlet score på 4-3, mens et skuffet Brøndby-mandskab kan rejse hjem uden drømmen om Europa.